Nej, men Ja. Hold da kæft. Det er kæmpe. Min hånd. Det er det min hånd. Jeg er sådan. Det er min hånd, der rustet den. Altså. Kom. Ja, kom. Ind i... Nej. Det er sådan der. Jeg kan ikke læse. Oh my god. Oh my god, jeg siger bare, oh my god. Det er det fucking vildt. This is the Danish. Men det kan et eller andet der ved... Det synes jeg lige, man mangler at finde ud af, hvor er vi henne? Ja, det så er det derovre. And this is not a problem. Kom. We're going into over 2, I think. Damn. Yes, well, it must be. Damn.
schießen da, die dann da rausfliegen, dann Leo. So ein Ding hat er auch mal mitgehen lassen. Dann hat er sich so eine Pistole gebaut, damit er die abschießen konnte. Dann war der Beste. The bullets. Mein Onkel ist Hobby, kann man die Münze aufnehmen. Auf normaler Wäsche mal runterballern. Er ist Richtschütze. Ach, ich bin da, glaube ich, sogar. God damn. Even better as well. Wow. Fuck, hvor vildt. Jeg får den også. Og en 12-7. Og en 12-7. Crazy. Kæmpe. Må jeg ikke holde lukket nu herinde? Bror. Ja? Prøv lige at se den derovre. Den er virkelig sjov. Man ikke kan så skudsikkert plads. Det ligner en eller anden amfibie-ting, der skal køre under vand. Jeg tror ærligt, den kan køre af. Ja, det tror jeg også. Det tror jeg. Det gør jeg. Tror hvad? Man havde lejt det herinde. Hvad tror du så? Jeg tror faktisk, det er for overvældende. Hvad betyder det? Det betyder, at han har været med i det. Altså ikke, han har jo ikke gået i krigen. Men han blev jo født dengang, at krigen den var der. Og hans far var Peter. modstandsmand, så vi gemte sig jo i køkkenskaben. Ikke også? Det kunne jo have Lige blive... snart Tyskland de kom, så fik børnene ordre på at blive køkkenskaben og holde deres mund. For langt det er en 3-4-årig barn. Ja, det er så. Den var supercharger. Prøv lige at se det her supercharger. Ja, det er også. Det er en supercharger, det gør den meget. Det siger ikke mig noget. det er noget, det er noget, der gør den meget hurtigere. Jeg er nødt til at prøve.
Hvad så, mor? Mina? Og det was all for this video. Bye, see you in the next one.